Så skal vi have lavet klassisk kogt torsk, og en torsk er en rundfisk. Vi har fået fat i sådan et rigtig godt eksemplar her fra auktionen i morges, og som I kan se, så er den er super frisk. Den er helt blank i kød og stiv i benene stadigvæk. Når du siger, at man kan se, at den er super frisk, er det så, fordi den er helt stiv i det? Eller? Det er blandt andet en af kendetegnene, at øjnene, hvis de er fint klare, og gællerne her er super røde, det er også et godt kendetegn på, at det er en frisk fisk. Man kan også lige lugte til den, og hvis jamen, der skal lugte en lille smule hav måske, men ellers ikke er noget, så er den også Og når den frisk. Først begynder at lugte af fisk? Så er den ikke frisk mere. Så. Og vi skal starte med at skære hovedet af. Og tage det bedste at bruge, det er en savtakkekniv lige at bruge. Så starter man her, og man kan ligesom mærke, at der er et blødt punkt her, lige her indtil hvor hovedet begynder, og der kan man lige skære ned. Sådan der. Og så brækker man lige. Fordi så har vi brækket benet over her. Og så skærer man ned her. Og det gode ved torsk er jo, at der er i virkeligheden ikke ret mange ben i. Der er ikke ret mange ben i. Der er kun selve, hvad skal vi sige, bugbenen, der sidder heroppe. Men det viser jeg lige, når vi kommer lidt videre. Men som I kan se her, der sidder en masse blodrester og ting og sager herinde, som vi så lige skal have skylle væk. Men først så tager vi lige og klipper finne og hale af. Og det er bare en ganske almindelig saks. Man klipper det bare helt tæt op? Helt tæt op. Og så klipper vi imod. Så I kan se, hvis man klippede på den her led, så er det lidt sværere at klippe. Det er nemmere at klippe imod finderne her. Bare tage fat og rejse finden op, og ja, så klippe. Og så klippe. Sådan. Er det der en stor eller en lille torsk? Det er sådan en mellemtorsk. Det er sådan en på cirka 3 kilo, den her. Så og det er en god størrelse til næsten, når man så skal lave kogt torsk, eller man skal lave filere, eller hvad, så er det sådan en god torsk at bruge. Så tager vi lige og klipper finderne af her også. Sådan. Og halen af. Sådan. Kan man bruge de resterende ting til noget? Kan man bruge det til at lave noget fang eller? Ja, man kan godt bruge torskehovedet til at lave fiskefang på, som man har til suppen og sådan noget. Så tager vi torsken, som vi skal lige have skyllet over til vasken her. Åbner lidt for vandet. Det bedste er at bruge en ske, inden en ske, til at ligesom få den blodrense. Og der kan I se, hvis vi stikker den ind her og trækker ned, sådan, så får vi åbnet ind til her. Og så skal man simpelthen bare stå og skrabe med skeen her, indtil vi får alt blodet væk. Så simpelthen, det er ligesom, der sidder et hudlag i virkeligheden? Der sidder lige, lidt skin, eller hvad man kan kalde det, ikke også, og som man lige skal have væk. Og så står man bare og skraber her. Og bruger fingeren også. Sådan. Til at trække det værste væk. Og det er vigtigt, at man får det hele væk. Det er, hvis man skal have den kogt, og der stadigvæk er blodrester og sådan noget, det ser så træls ud i selve fongen. Og man kan også trække det sort noget af her. I kan se, man kan lige tage ved her. Sådan. Så bliver det lidt pænt at se på. Så er den vist ved at være okay. Ja, man kan overordnet set, kan man jo sige, at det er jo en nem fisk at rense i virkeligheden, ikke? Den er meget nem. Altså, det er det jo, kan man sige, for torsk, som er en rundfisk. Alle andre rundfisk, hvis man køber kuller eller lange, eller laks, så er det jo en nem fisk at ordne, fordi altså, det er samme fremgangsmåde på alle fiskene. Sådan der. Så har vi den skyllet og klargørte torsk her, som vi skal have skåret i skiver. Og det bedste igen, det er at tage en savtakkekniv, læg den op, eventuelt sådan her, og så skære ned i nogle gode stykker. Godt ned igennem benet, og der kan man sige lige heroppe ved buen, og så bræk ned igen. Så kan man nemlig tage en lille kniv og bare lige skære igennem buen her. Det første stykke, man får skåret af her, der sidder en masse ben herude i enderne af buestykket. Tag og skære dem væk også.
sagtens bruges til noget, til noget fiskefang. Sådan der. Så har man et pænt stykke her. Og så fortsætter man ellers bare nedad. Og man kan sige, at hvis man har købt en laksebøf, hvilket de fleste måske har, så ligner det jo det til forveksling. Så ligner det fuldstændig, ja. Så var der det der med benene her i, så I kan se, hvis vi tager et stykke her. Der sidder kun et ben her inden midt i, som stikker ud her. Så hvis man ved det, jamen så er det jo lige til at gå til. Så kan man spise alt det, der sidder heroppe. Så bare opmærksom på, at benene sidder her inde i buen og stikker den vej ud. Ja, og det er jo der, de fleste de stiger af, det er, når de har fået en sild eller et eller andet, ja. Og sidder kløjs i. Så hele det stykke her, det er rent kød, hele det, der sidder her. Og jamen, er sådan en tors på en 3 kilo, jamen der får man cirka 4 pæne stykker. Og det er sådan et pænt portionsstykke her. Og så får man sådan et her, som man eventuelt kan koge helt, eller man kan skære det i nogle mindre stykker, så alle får 4 store og 4 små stykker.